So I'm sorry that there is like some buzz in the background, but that might also be nice, hopefully. I hope so. So today I am reading you to sleep, and I'm reading you to sleep in Danish. Yeah, in Danish. My recent video in Danish got taken down because YouTube thinks I'm a child, which I don't know why, but they think so, so they took it down. I tried to appeal it, but they declined.
Midt på gulvet stod en stor udsmykket gyngehest. Den tidligere logerende havde endda anskaffet sig en pistol. Så bange var han for Iris. Her hvor jeg tilbringte mærkelige år i mit liv, dengang jeg startede på hårdskjule filmmusik. So yeah, the main character just tells us about a place, a woman was sold up, who died, and all the stuff got set on auction. We don't know what the woman is yet, but it's kinda like a window into seeing where she's gonna be living when she goes to music school in Germany. So yeah. Det er ikke noget legetøj, sagde min far. Man skulle vaske hænderne grundigt og med sæbe, inden man rørte ved violinen. Jeg spillede skalaer og øvede mig en halv time om dagen. Det var vigtigt at tage tid, ellers blev det ikke til noget. Uret tækket på væggen i køkkenet overvågede mit spil. Far drak sin kaffe fra et krus. Han løftede kun hovedet for avisen, hvis jeg gik i stå, og trak mig op igen. Det var ligesom en spilledåse, der drejede rundt og rundt om sig selv med små toner og små melodier. Volksliedchen und Marchen. Sorry, that was a German word. Not too good at German, but yeah. Og gjorde verden lille. Den var min. Jeg stod i midten med violin og holdt koncert, mens livet passerede forbi mig årsiderne og forestillede mig, at salen var et sort publikum. Far lærte mig at tage imod applaus. Når køkkenuret slog ding, var jeg færdig og bukkede dybt. Så tørrede jeg harpiksen under strengene af violinen og lagde den tilbage i kassen. Vi så ikke meget til andre mennesker og boede for os selv. Det var stille som en klangbånd. Man kunne høre den knirke og vinden suse, regnen trummede mod roden og fuglene sang, når solen tittede frem. Æren faldt ned på taget om efteråret. Huset havde sin egen musik. Jeg tegnede og legede med min kat. Nogle gange kiggede jeg i avisen for at se efter, hvad der var så vigtigt. Jeg var sikker på, at der stod alt, hvad man lærte, og alt, man har brug for at vide. Den duftede af tryg sværte, fordi det lige var sket. Far var imponeret over, at jeg fandt den nyeste avis sammen i bunken ved kakkelovnen. Han troede, jeg kunne læse, men jeg lukkede mig bare frem. Jeg læste noder i stedet. De fløj op og ned af linjerne i lange, sorte rækker og bevægede mine fingre. Og når jeg ramte tonen, åbnede mit hjerte sig, og jeg var glad. Hvis jeg rystede på buen skurrede det igennem mig og gjorde ondt. Buestrået fik stød fra harpiksen på strengene til at lette i uantallige bitte små korn, som om tonen gik i stykker. Og jeg ville ønske ikke kun at have 4 fingre på min violin. Det var nemt at snyde og skrive fingersætningerne op over noderne og viske dem ud igen. Jeg kunne læse aftrykkene i papiret uden at blive opdaget, men jeg skammede mig. Når det kom til stykket, havde jeg ingenting lært, og det var endnu værre end at spille forkert til en undervisning. Om mandagen gik jeg på musikskolen inde i byen. I begyndelsen sad far i lokalet og lyttede med. Bagefter huskede han mig på, hvad min lærer havde sagt, og hjalp mig med at holde takten. Han klappede den for mig, men det varede ikke længe, for jeg selv ville og rettede i tempoet. Jeg overgav mig og lod det løbe frit, indtil jeg får vild. Så hentede far en pyramide i matte sort træ og stillede den frem på bordet. Den vippede fra side til side som en pegefinger, der sagde nej og forbød selv den mindste afvigelse. Metronomen, den slog tiden i stykker, som havde nået en hel, og ubrudt i mig at dele den op i lige korte eller lange, hurtige eller langsomme gentagelser af det samme i en uendelighed. Så jeg